rigtig mange af jer, som går rundt derude og venter på at få lov til at gå til valg. Det er nu, vi skal have stoppet mere end 10 år med VKO, som har ført en helt igennem borgerlig og neoliberal politik. Jeg kan i hvert fald snart ikke selv vente længere. Valgkampen, den har varet længe nok, og 4 år til med Lars Løkke & Company, det vil være katastrofalt. I al den tid, regeringen har været ved magten, så er det lykkedes dem at forvandle vores velfærdssamfund til et samfund, som bygger på stigende ulighed, individuelle løsninger, intolerance og fremmedhad. Vores kollektive velfærd er under voldsom pres. Vores skoler lukker, og den ene lærer efter den anden fyres, selvom regeringen har en vision om, at vi skal have verdens bedste folkeskole. Timetallet på de videregående uddannelser, det er nu så lavt, at det svarer til, at vores uddannelse er forkortet med et halvt eller et helt år. Der er unge på tekniske skoler, som ikke kan færdiggøre deres uddannelse, fordi de ikke kan få en praktikplads. Og senest, så er det SU'en, som endnu engang står for skud. Men lad mig lige gøre det helt klart. En SU til at leve af er helt afgørende for, at flere unge kan få sig en uddannelse. Det gælder særligt de unge, som kommer fra hjem, hvor der ikke er tradition for at tage sig en uddannelse, og hvor pengene er få. Ikke mindst så bruger regeringen millioner af kroner på at sende Danmark i USA's imperialistiske oliekrige. Senest i Libyen med opbakning fra et enigt folketing. De penge, de kunne have været brugt på velfærd i stedet for. Danmarks medlemskab af EU øger presset på vores tilkæmpede velfærd. Et næsten enigt folketings tilslutning til Europagten betyder, at de magtfulde mænd i EU nu får endnu mere indflydelse på, hvordan vi forvalter vores penge og på vores løn. Det er til gavn for de store virksomheders profit og for den frie konkurrence. Krisen krasser, og det gør ondt. De borgerlige politikere og medierne forsøger at tegne et billede af, at krisen snart er slut. Men samtidig så vokser køen af unge arbejdsløse og nærmer sig 100.000. Mens flere og flere må leve et liv i fattigdom. Vi må være ansvarlige, lyder det fra den ene borgerlige politiker fra den anden. Samtidig sænker de skatterne og færger bankerne milliarder af kroner, vores skatteborgernes penge, og lader derpå også betale regningen. Jeg mener ikke, det er uansvarligt at bruge penge på velfærd og kollektive løsninger. Tværtimod, så synes jeg, det er dybt uansvarligt at lade være. I det parti, jeg er medlem af, Kommunistisk Parti, der kæmper vi ikke bare for en ny regering. Vi kæmper for en helt ny politik for Danmark. Lige nu, så må alle sejl sættes ind på velregeringen. Men vi må også holde fast i, at kampen for velfærd, den ikke stopper med næste valg. Kampen for en mere solidarisk politik, både nationalt og internationalt, er nødvendig, uanset hvem det er, som sidder på ministertaburetterne. Og vi skal turde fortsætte den her kamp. Og hvis, jeg vil selvfølgelig helst sige, når S og SF kommer i regeringen. Det er os, som er til stede her i dag, som skal være med til at sikre, at de ikke løber fra de løfter, som de gav os, inden at de kom til magten. Vi må være aktive og organisere os i den her fælles kamp. Så på den måde, så kan vi være med til at gennemtvinge de virkelige forandringer i vores samfund. Men skal det lykkes, så er der også brug for endnu flere kræfter. Så til alle jer derude i dag, kom ind i kampen, organiser jer, vær aktive, kæmp for en ny regering, en ny politik for velfærd og socialisme. Rigtig god 1. maj alle sammen!